Persillesovs. Jeg er godt i gang med den. Jeg har gjort det her at smelte en lille smule smør. Og så kommer jeg lidt mel i nu. Og nu afbager jeg det. En ting, vi skal passe på her, det er, at vi må ikke afbage det så meget, at min mel-smørbolle går hen og bliver mørk. Persillesovs er jo en lys sovs, så det er vigtigt, at vi beholder smør og mel hvidt. Det, jeg gør her, det er, at det kører lige rundt, således at melsmagen kommer ud. Når det er gjort, så tilsætter jeg en lille smule af det her gode kartoffelvand. Og det kommer jeg over i. Sådan der. Og læg mærke til her, nu bliver den rigtig tyk. Sådan der. Og så tilsætter jeg sødmælk. Det er ikke sikkert, det er nok endnu. Men det vi skal nu, det er, at nu skal vi have sødmælken op at koge sammen med vores kartoffelvand. Vi kører det godt rundt her, således at vi får den fuldendte forklistring. Der er sådan, at melmolekylerne, de springer først ved en temperatur på de her 95 grader. Jeg rører hele tiden rundt, og på et tidspunkt, så kan jeg mærke på mit piskeris, at nu begynder det hernede at følge efter mig. Og det er jo spændende at sige, at vi får den fuldendte forklistring her i vores hvide sovs. Vi kan jo også godt gå hen og bruge minimælk og letmælk til en persillesovs. Men der synes jeg nu nok, at den kommer til, at den virker for flad i smagen, nu når vi snakker om minimælk og letmælk. Og læg mærke til, at jeg har jo også kommet kartoffelvand i, derfor bruger jeg sødmælk. Men der er nogen, der bruger de her mælkeprodukter, hvor vi ikke har ret stor fedtprocent i. Og det er da ikke forkert, så det er op til folk selv, hvad at de bruger. Læg mærke til, at nu begynder det at følge efter mig. Nu begynder den forklistringen at være fuldendt. Men nu begynder jeg så at køre godt rundt i. Det, der er meget vigtigt, det er jo, at nu når man laver sådan en smørbolle, det er, at der ikke er for meget melstof i forhold til smør. Fordi så begynder det at klump. Smør skal der være rigeligt af, hvorledes at melet kan blive udrørt her i. Og læg så mærke til her, nu begynder det at få konsistensen. Det er mange gange, at folk de går forkert, når de laver sådan en hvid mælkesovs. Det er, at de stopper for tidligt. Vi skal altså op og se, at den står og småkoger, således at vi får det fuldendte. Fordi hvis vi ikke får det fuldendte her med konsistensen, så får vi engang hvid sovs, der smager af mel. Nu skal vi have kogt melsmag nu af den her sovs. Og nu starter, prøv at se her i bunden, hvorledes den følger efter mig. Ja, nu kom godt op, helt ud til sideren. Sådan her. Sådan så den ikke ud i starten. Alt forandrer sig. Og jeg vil godt have den en anelse tyndere. Så nu kommer jeg lidt mere sødmælk i. Sådan her. Og så har jeg hakket persille. Og persillen, det er jo skyllet godt. Og det er hakket fint. Og det, der sker nu, det er, at al persillen kommer i. Og jeg vil have en persillesovs, der bliver grøn.
Den bliver rigtig grøn af persille, den her. Lad persillen stå og træk. Det nytter ikke noget at komme persillen i nu. Og så server den, når jeg lader den stå og træk i en 3-4-5 minutter. Således, at den går hen og bliver en lille smule grønlig. Det er sådan, at hvis persillen begynder at koge nu, så mister det farven, og så bliver den grålig. Så bare lige op på kogepunktet med en, som den er her. Og så smager vi til med salt, og så stødt hvid peber. Så er den færdig. Vi har så stegt nogle flæsk nu, og nu vil vi til at have noget at spise. Og der tager vi lige en. Sådan. Og så en der. Og så tager vi kartofler. Og det er jo dejligt at få sådan en kartoffel, vi ikke skal stå og skændes om, at når vi dypper skeen ned i kartoffelskålen, så sprækker hele pivtøjet hernede. Prøv lige mærke til, hvor perfekte de er kogt. Og den sidste, vi har her, det er vores persillesovs. Og der foretrækker jeg persillesovs sådan, der lige kører lidt over kartofleren. Ikke blander sig for meget i flæsken, fordi flæsken er jo sprø. Når persillesovsen kommer på, så bliver det en lille smule blød. Vi kan altid tage persillesovsen ved siden af. Så velbekomme.